At få beskeden, at dit barn har kræft, det er næsten det værste, forældre kan opleve. I Rynkeby, der vil vi gerne støtte dem, der er blevet ramt, med at blive raske igen og med at få et godt liv fremover. Team Rynkeby støtter kampen mod børnecancer. Det startede med, at Sander han begyndte at holde hovedet på skrå, og vi tænkte, at det er nok bare en eller anden nerve, der sætter sig i klemme et eller andet. Lægerne ude på Hvidovre anede uråd og besluttede sig for at MR-scanne ham. Så dagen efter kom vi igen. Sander blev MR-scannet, blev lagt i fuld narkose. Og vi sidder så med ham, mens han stadig skal vågne fra den fulde narkose. Da lægen kommer ind og siger til os, at hun godt lige vil have, at vi følger med. Og så tænker man, okay. Og så har man lige de der 20 skridt ned ad gangen til at forberede sig selv på, at nu kommer der et eller andet, vi ikke har lyst til at høre. Hun sætter sig over for os og siger, vi har fundet en kræfttumor i jeres søns hjerne. Og der går livet selvfølgelig i stå på et splitsekund. Så går der faktisk ikke mere end 1,5 døgn, før den skal opereres ud, eller den bliver opereret ud. Og derfra så følger der et halvt år med kemoterapi. Derefter så finder man ud af, at den mest skånsomme behandling for vores dreng, det er at flyve hele familien til Houston i USA og få protonterapi derovre. Team Rynkebys indsats har betydet meget større synlighed for børn med kræft og deres familie. Men ikke kun synlighed, det har også været med til at sikre, at udvikling og forskning går den rigtige retning, således at vi i dag kan sige, at nu helbreder vi 4 ud af 5 børn. Vi i dag har en frisk, rask Sander. Han er videre, han er i skole, han hygger sig med hans venner, løber rundt og leger og er en helt normal dreng. Og vi kan jo bare kigge på Sander, der praktisk talt ikke har nogen men i dag, på trods af alt det, han har været igennem. Det er fantastisk. Rynkeby betaler alle de faste udgifter, så de penge, der bliver indsamlet af Team Rynkeby, går ubeskåret til Børnecancerfonden. Det er helt fantastisk at være med til at skabe den udvikling. Men vi er ikke i mål endnu. Det drejer sig om at blive helbredt til et godt liv.